Hun lave den sidste? Ja, ja, så giv mig den. Og så lave den sidste, ikke? Så kan Mille døbe dem i mel, så det... Ja. Ja. Så kunne det have salt og det der peber. Nu se, hvad der kan ske, når man bliver for ivrig. Smut. Så salt og peber oven på melet, ikke? Ja, og så er det ikke salt. Lidt mel, så godt kan. Ja, ikke for meget. Og så tror jeg, at tegn til lærerne, I kan lægge dem her på, når de er døbet, ikke? Nej, du skal tage en hel en, ikke? Og så lægger man den der ned og trykker lidt, og så vender den om. Så prøv at vende den om, så hænger melet fast, skal du bare se. Du skal vende den. Skal jeg lige vise dig? Smut. Og så op på tallerkenen. Det ja, lad nu lige Mille, så hun bliver glad igen. Skal vi sætte op? Kan du ikke? Sådan, ja. Bare pas på, at de bliver ved med at hænge sammen, ikke? Det er sjovt at røre ved, når man har puttet mel på. Det er det nemlig, for så klistrer det ikke så meget. Nej. Nu er det. Det går da flot, Mille. Haha, ja. Så du bliver helt beskidt. Jamen, det er derfor, jeg er det på. Ellers var det tøjet, der blev helt beskidt, ikke? Ja. Kan du nå? Tager du den sidste, Mille? Ja. Jeg tager lige lidt pølse. Ja, gør du det. Her, mor. Mange tak, frøken. Jeg tror, jeg bruger en til. Ja, det er nu nemmere at gå ind og vaske den. Nu skal vi nemlig til at stege den, ja. Vent den lige op, Mus. Ja. Mange tak. Så kan du tage dem, Sippe. Så skal du vaske hænder, før du kan fortsætte, ikke, Mille? Så. Og med min kasse over, så er det, fordi jeg ikke kan noget. Ja. Nå, skal vi stege dem nu? Ja. Så pas på, når jeg putter smøret på, at du ikke pludselig får en sprøjte, når panden varm. Du skal da også selv passe på. Det gør jeg også. Men se, det går nok, at du lægger den på, hvis jeg tager den af, ikke? Så skal det lige smelte alt det her. Tør du lægge dem på? Du er bare nødt til at bruge fingrene nemlig i dag. Hvorfor det? Det er, jeg skal gøre. Du kan jo bare hjælpe mig. Ja, men man skal passe på, at man ikke får fingrene ned i smøret, for det er varmt. Ja, og når man kaster, så sprøjter det også. Du skal give mig den, så kan jeg gøre det bedre, tror du? Ja. Smut. Den har ikke fået så meget mel på, så vidt. Nej, det gør jeg ikke. Melen er trængt lidt ind i kødet, ikke? Skal du lige vente lidt? Det skal lige skubbe sammen, så det kan være der, ikke? Så giv mig en til. Nu skal jeg lige. Ja, vi skal have plads til den sidste. Vi har lavet mange, hva'? Det er mange. Du kan tælle dem bagefter. Hvor mange er der? Ikke for tæt. Det er næsten alle sammen brune. Mm-hmm.
skal det være? Sådan nogle... Må jeg vende det sidste? Hvorfor må jeg ikke vende det sidste? Jeg siger, du må godt, men det er svært, fordi der er så mange på panden. Kan du? Ja, og så skub den ned på plads, ikke? Nå, jeg prøver den her. Gør lige sådan så lidt. Og... Hov. Så skal jeg lave dressing nede i skålen allerførst, ikke? Jeg har en lille persille. Den hælder vi, når vi har rødt det andet. Den er lidt lille godt og først ugen. Er den der? Er det mig, der skal skære? Jamen, så holder Mille skeen, for man skal tælle. Og så hælder du olie op i skeen. Nej, helt fuld. Sådan. Og så en til. Vi skal have tre. Det var bare lukket. To. Og så en stor en til sidst til. Mere. Tre. Og så skal vi have eddike. Der skal være én skefuld eddike. Så er det tre til én, hedder det. Helt fuld. Stop. Sådan. Og så skal der ganske lidt sinder. Det vil jeg. Du kan tage lidt med din teske, og så tør det af på den store ske. Lidt mere kan du godt tage. Sådan. Kan I skrabe det af? Og så godt med peber, Tippe. Ja. Og ikke ret meget salt. Men masser af peber, ikke? Mor, kom. Hvad er der? Hvad mere? Så skal der salt. Så lidt. Så lidt tre gange, ikke? Så passer det nok. Nej, to gange salt. Nej, jeg tror, du skal tage lidt mere. Og så kan I vælge persillen ned og dreje den rundt. Så hjælper den til med at få blandet sinder den rigtig godt ud. Så prøv at smag på det. Du kan dyppe en lille finger ned. Hvad er en pegefinger? Er den stærk? Eller tør du ikke? Hvordan er den? Tilpas. Godt. Så skal salatbladene i. Ned med dem, ja. Og så kan I godt blande det ganske forsigtigt nu. Og så når man spiser det, så blander man igen, ikke? Ikke for meget. Nu skal man få to skeer. To skeer, ja. Det skal nok være en, der gør det. I kan skiftes. Allerførst vil jeg. Nå, må Mille ikke. Hvorfor må jeg ikke? Fordi det er mig, der laver det. Det er dig. Mig, der har løst. Nå, så er vi færdige. Er I sultne? Ja. Hvem skal jeg først? Ja. Dig. Så giv mig din tallerken. Ja. Hvor mange skal du have? En af gangen. En. En lille? Ja. Også den i midten. Også den i midten? Ja. Mor, må jeg gerne selv tage? Jeg tror, du må. Jeg tager panden hen til dig. Må jeg også have det? Salat.
Du kan lige selv dreje lidt rundt i salaten. Kan du spise to? Kan du klare den, Mille? Ja, så tager du lidt. Og flyt din mælk. Du skal. Skal jeg give dig? Det er også svært. Så kom med den igen. Hvor meget salat vil du have? Du siger stop bare, ikke? Skal man lige dreje den lidt rundt, så man kan dresse den. Jeg vil selv tage. Vil du også selv tage salat? Ja, når jeg vil have. Når du vil have. Får du de små lysegrønne? Stop. Vil du ikke have et blad til? Jo. Så. Au. Så er det dem for en salat. Ja, det var. Det er fordi, det er der krigenetter. Jamen, jeg sagde jeg først to, når jeg vil have. Du vil have salat bagefter. Nej, når jeg vil have. Nå. Varmt. I kan tage brød til, hvis I vil. Så. Jeg siger ikke noget til far om det, vel? Jamen, vi har spist. Vi kan gemme nogen til ham. Ja, vi siger slet ikke op det til ham. Nej. Han skal selv have lov til at gætte. Skal han? Er det en overraskelse, at jeg har lavet det? Nej. Mm-hmm. Han skal selv få det selv. Fordi jeg ikke det til. Jeg skal nok lade være. For hvis du gør, så skal jeg nok give dig. Giv mig hvad? Skal jeg ud? Tør du ikke. Barbe har. Hvad sagde du? Jeg siger det ikke. Mille, hvad sagde hun? Skal tage selv. Det vil jeg ikke gøre, Sjælder. Jeg er verdens stærkeste mor. Hvis du skal lave krebinetter som Tippe og Mille, så skal du bruge et stykke franskbrød, hvor du skærer skorpen af, og det skal ligge i blød i mælk. Så skal du bruge hakket kalvekød og et æg, og det rører du sammen i en skål, sammen med brødet, som du moser med en gaffel. Så skal der lidt persille i, når du klipper i små stykker, og citronsaft, peber og salt. Når farsen er færdig, så former du den til krebinetter, som du vender i mel, og til sidst så steger du dem sammen med en voksen. Krebinetter er det godt med en salat. Du tager et salathoved, som du skyller, og så laver du en dressing. Du tager 3 skefulde olie og 1 skefulde eddike. Så lidt sinap og meget peber, lidt salt og så lidt persille. Det rører du godt sammen, og så blander du salaten i. Pænt farvel, og tak for i dag.